Lige bag mig, der er hele FN-byen. Og der foregår noget hver evigens dag, det er klart. Men lige præcis i dag, der er der topmøde. Og så tænker du, ej hvor kedeligt, det er masser af voksne, der snakker til masser af voksne. Men sådan er det ikke. Det her, det er børnetopmøde. Der er 260 børn, og hvad der sker til et børnetopmøde, det kan du få lov at se her. 260 unger er samlet fra 42 forskellige skoler, og det er ikke bare tilfældige skoler. Det er rettighedsskolerne i Danmark, og her der er ungerne til deres første session. Vi er i hvert fald kommet mest for at tale om artikel 10, hvilket er mindre ulighed. Vi har talt lidt om, at vi skal i hvert fald have flere elever i gang og lærerne i gang, og blive mere opmærksom på, hvad der sker. Fordi jeg gerne vil være med til at gøre en forskel for min skole og gøre, at alle fra skolen har lyst til at gå der. Vi har lavet en lille plan for, hvad vi skal. Som for eksempel, at vi kan tage ud i klasserne og fortælle om, hvad det er, vi laver og nogle af de rettigheder, som vi har tænkt os at arbejde med. Det der med at føle sig udenfor, det er ikke i orden. Det der med at være indenfor og ikke inkludere, det er heller ikke i orden. Artikel 2 i børnerettighederne, det handler om ligestilling og diskrimination. Det bliver der arbejdet med hele dagen. Og det fede ved det hele, det er, at ungerne kommer selv med løsningerne. Det var meget sjovt med nogle nye personer og sådan noget. Jeg har bare haft hyggeligt at vide, at vi kan gøre noget. Jeg synes, det har været virkelig sjovt og mega virkelig lærerigt. Og vi har lært en masse ting om alle rettighederne, og at der faktisk ikke er noget galt i at være anderledes.